Hej, velkommen til den her video. I dagens video, der er vi taget ned til Kolstrup, fordi der er træf hernede. Der er en hel masse fede biler hernede, der skal rulles og lave alt muligt. Og I kan bare se her, vi er jo kommet allerede. Så tjek lige rundt her, hvor mange biler der er. Så velkommen til. Jamen, var jeg heldig. Så er der lige min næste bil, den holder her. Desværre er der en, der købte den lige foran mig, men så kører den næste, der kommer i samme farve. Total drømmebil nummer 2, det her. Tjek lige de her sæder, ja. Og det der carbon der ser altså også fedt ud. Det gør farven også. Ja, der er ikke noget, der ikke ser fedt ud på den her bil, hvis du spørger mig. Der går så en anden YouTuber herovre. Jeg så lige Bunde. Nisede lige forbi. Og jeg vil sige, at det kunne man jo godt, det her. Kæft, den gad jeg godt at have på et tidspunkt. Vi må lige se, hvordan det bliver med alt det vanvidsbilisme lov og alt det der. Sindssygt, hvor er den bare flot sådan her. Fed spoiler, ikke? Ja, hvis den nu bare også har været grøn, så har det faktisk været de to biler, jeg gerne vil have. De to faktisk lige sætter mig ud. Begge to. Okay. Nej. Hvis det, i grøn? Altså, jeg er faktisk slet ikke til Porsche mere, det var jeg engang, men GT3 RS i den der limegrøn, hvor du også kan få sæderne, så er jeg solgt. Så vil jeg gerne have den. Hvis den havde været limegrøn, den her GT3 RS, så havde jeg taget de to biler og kørt hjem, og så parkeret dem i garagen, ikke? Fuck, mand. Altså, den er meget flot. Men lilla. Sophisticated Clarkop. Deres seje Maserati skal ind og rulles nu, så det skal være altså lige ind og se. Her har vi så Sophisticated Car Clubs Maserati, som skal ind og måles. Og de siger, at den har 2.000 heste, men det finder vi snart ud af, om det er rigtigt eller om det er løv. Det bliver meget, meget spændende, det her, at se, hvad der sker. De siger, at den har 2.000 heste. Men 1000 heste var nok også mere, end I havde regnet med, ikke? Ja, en lille smule. Ja, lige en chat mere. Den her, hvis jeg lige på gangen, der er, synes, den er så fed. Den er så fed, den her BMW her. I like it a lot. Og hvad er det, vi ser her? Der er simpelthen kommet et flyby med en klistermærke på. Sejt, den første i dag. Den her Leonardo Grey Audi RS3, den lyder altså fuldstændig vanvittigt godt. Ja, den her, den har jeg set. Det her er en Brabus. Den er rimelig fed. Jeg har set den et par gange om aftenen ligge og cruise rundt. Sophisticated Car Club. RS3. Der lød godt. Men den der farve der, det er ikke mig. Der er nogen, der godt kan lide. Jeg kan ikke. Og hvad spotter man så lige herover? Udover man spotter en sej Hyundai, så har der altså lige en NSX her. Det er altså ikke så tit, man ser dem her. 5.000 hestekræfter, siges det, den har. Det er Ton Senna, der har designet den. Der ligger motoren her. I er vist heller ikke rigtig til at betale med de her biler. Ej, fedt luftindtag, der er her.
En meget fed bil. Hvad er der ellers rundt omkring her? Honda Civic med stålrør inde bagi. Det er nok fordi den kan et eller andet. Det ser lidt tom ud. Altså, dem her. Hvis I ser YouTube i USA med de her Civic'er, så er det altså crazy så hurtigt, de får dem til at køre på kort og vej. Forholdstræk. Tjek lige den her. Den er altså også sej. Focus RS. Fed bil. Lyder godt. Oh, hvad er det, der er bagruden her? Flyby-man. Jeg tænker, at vi prøver lige en Focus RS her. Se om vi kan finde ud af, at der er kobling i sådan en her. Og så skal man trykke start her. Oh, lyder sgu meget godt sådan en her, hva'? Der er jo kobling i, det er jo ikke vant til jo. Så er der gear. Ja, der er også gear. Kæft mand, det kan slet ikke finde ud af det her. Det er en heftig kobling. Jeg prøver at undgå at køre ind i noget. Sådan, så kører vi Focus RS. Flueben ved det. Nu har I set det alle sammen. Det lyder sgu meget godt sådan en her. Det kan være, jeg skal have sådan en. Nå, nu er der kommet ind og holde ved siden af. Flueben, du. Så har jeg også kørt Focus RS. Jeg kan slet ikke finde ud af det. Sådan er det, når man er YouTuber. Så får man bare lov at låne biler, jo. Nå, tak til Lars for at prøve hans Focus RS. Nu er der en bil mere, der er inde at blive rullet her. Der er en drone. Man kan høre det herinde, men jeg skal ikke lige ind og filme det her nu. Vi skal lige se det her, der holder her. I cabriolet. Den trænger lige til noget Maguires, og så er den fin igen. Fin bil. Det var sådan en drone, der fløj hen over os. Og så er der denne her. Den har bur inde i, og jeg tror, den bliver brugt til race. Det ser lidt sådan ud, ikke? Øvrigt er jeg vild med den farve. Den her, det er i hvert fald ikke den, man kører til Netto i, når man skal ned og hente mælk. Det kan da godt være, at man gør det, men jeg tror ikke, det er så behageligt. Mere Golf. BMW har også bur i den her. Så er der den her RS4 her, hva'? Lækker V8-motor. Lækker fed fælge. Flot farve. Den ser mørk ud, men det glimter lidt lilla, når man går tæt på den. Men den er altså også fed. Og herover der har vi så min yndlingsbutik Maguires. De har altid fint. Den er også flot, mand. Der er eddermame lavet noget ved den her. Carbon forklap og prøv at se her med skærme, der er skruet på. Sindssygt. Nogle heftige diffuser, du har her. Kom og mød mig på Autoshow.
Vi ses på Autoshow 2022 den 20. og 21. august. Jeg er i S3 igen. Vi har givet en fed bil. Hvad måske være sådan en dag som en familiegode? Ej, læg lige mærke til de her fede fælge. Og sjov, hva'? Sjov, når de har de samme fælge, som jeg har. Så kører de gamle hjem? Ja, tak for nu. Det var altså virkelig hyggeligt. Det er også der sætter laver I en YouTube-video med det her? Det er faktisk det, vi gør kun om dig. Er rigtigt? Ja. Ham psykopaten, der rendte rundt dernede med Audi'en. Jeg har noteret alt, hvad du har lavet på Audi'en. Men der var ikke så meget. Jeg kører hjem og skruer det hele af. Ja, der er altså et eller andet over den her Lamborghini her på Affermante i grøn. Ja, jeg kan godt lide den. Jeg går lige lidt og tænker over, om man skulle se, om man kunne finde nøglerne inde på bordet, og så bare lige prøve en tur i den. Selvfølgelig gas, det kunne jeg da aldrig finde på at gøre. Altså, vi har lige opdaget, at der er en pølsemand derovre, der bliver vi simpelthen nødt til lige at gå over og besøge. Se om jeg kan lokke nogle af de andre med. Pølse, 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 så kommer vi. Er det ikke dig, der har sådan en udstødning, der falder af nogle gange? Det kan jeg ikke nå til. Nå, okay. Så skal jeg have en pølse. Nå, den her skal ind og rulles. Det bliver vi lige nødt til at se en gang. GT3 og SLLA. Det er så meget flot bil, hva'? Hvis den havde været limegrøn. Det siger jeg altid. Hvis den havde været limegrøn. Den er der mange, der gerne vil se. Så prøv lige at tjekke her. Det vil folk gerne se. Den her skal vi bare filme, når den kører feltet med et brag, ikke? Det er godt nok spændende at se det her. Så skal den her altså lige testes. Det bliver spændende at se, hvor mange heste tror I den har. GT3 RS. Altså, når man er inde og hører sådan en bil på rulle, man gør næsten ikke høre noget, man er blevet døv bagefter. Det larmer ret meget at stå så tæt på en bil, der kører så stærkt på hjulene. Ja, det tror jeg også. Og så er en heldig en her, der skulle ud og prøve den her. Fordi han kom tættest på, hvor mange hestekræfter han havde i sin konkurrence, de havde herinde. Det var faktisk meget fedt. Så nu får han lov at prøve den. Og jeg er jo ikke en skid med sunden. Jeg vil også gerne prøve den derovre. Tror du, vi ikke får sådan et klistermærke her til at sidde med den her Porsche til herovre, ude den op der? Så sidder den. Sådan! Det var da ikke så svært. Så lægger vi det her, så kan der være, at der er nogen, der en dag sætter det på en bil. Jeg
jeg nok sige, at vi har været super, super heldige med vejret hernede i dag. Ej, hvor er det dejligt varmt. Nu må vi se, hvordan den her sommer den bliver med alt det her ballade der omkring politiet og vanvidskørsel og konfiskering af biler med lydpotter og ved ikke hvad. Det bliver så lidt spændende, synes jeg, at se, hvad der sker. Det her, det var altså, hvad jeg valgte at tage med i dagens video, og jeg håber, synes, det var hammerende fedt, ligesom jeg synes at være på træf igen, hvor at vejret rent faktisk var godt. Var lidt koldt nogle gange, men for det meste var det varmt, fordi solen skinnede, og vi havde jo ordentligt tøj på. Det var fedt at se en masse biler blive rullet. Det var fedt at møde nye mennesker, og selvfølgelig også en masse, man kendte i forvejen. Det var super fedt. Jeg håber, der kommer endnu flere biler ud her under sommeren, trods det her politivanvid, kan man kalde det det, som der er i nogle politikreds. Det håber jeg virkelig, at vi får styr på, så det kan blive en ordentlig sommer, fordi jeg kan næsten ikke vente. Jeg synes, det her, det var rigtig fedt. Anyway, det her, det var altså, hvad jeg valgte at tage med i dagens video. Jeg håber, du synes, det var så hammerende fedt, at du gider at like den her video. Og måske på et tidspunkt kunne det være fedt, hvis du gad at subscribe. Men jeg vil ikke presse dig til det. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kiggede med. Vi ses på en af de andre videoer.